Hej, velkommen til denne video. I dag skal vi vise flere fodboldkort. Håber jeg glæder jer til. Det er par 5. Der er sådan et her kort her. Det er ikke så meget over det. Så har vi en fra Arsenal. Heller ikke så meget over det. Og så har vi en fra City. Philips. Heller ikke så meget over det. Skal den så være her? Så har vi Ødegaard. Nej, men mål skal så ligge her, eller? Det er lige meget. Så har vi Ødegaard. Det er faktisk et ret fedt kort. Det er 100 klub, siger jeg, at det kortet er. Han er 100 i attack. Og så har vi en til Arsenal. Han hedder Kai Havertz. Han er også ret fed. Ikke så meget over det. Og så, ja. Og så er det til næste side. Jeg skal bare lægge den her i. Ja, det er nok lidt. Og så har vi 2 Newcastle. En Newcastle, altså logoet, og en Newcastle målmand, der hedder Nick Pope. Vi kommer over det. Og så har vi Joe Gomez fra Liverpool. Ja. Og så har vi kunder til fra Liverpool. Og så har vi Liverpool-mærket. Ja. Ja, det er meget. Det er fordi, jeg kan ikke nå at sætte den på plads. Okay. Så har vi en anden Newcastle-spiller, som jeg ikke viste før. Det er fint nok, vi klipper det bare ud. Den har jeg ikke vist. Og så er der en Liverpool-spiller. Bettler eller sådan noget, det er det hedder. Bettler. Jeg har vist den her. Men det må kun jeg kommer op lige om lidt. Vi klipper bare det her ud. Ja. Så har vi den her bedre Barcelona. Bare tage Prøv at lige væk, så hurtigt. her har vi David Alba. Og her der har vi Fernando Torres. Bare tage den næste ud. Der er blå. Og så har vi en her. Og så har vi den her, det er Lama. Og så har vi Coman. Ja. Og så har vi ham her fra Dortmund. Og så har vi Verratti fra PSG. Så har vi Goncalo Ramos. Og ham her. Så har vi Benaka. Og så har vi ham der. Ikke lige flere lige nu. Så har vi ham der.
Rama. Og Fliao. Og et eller andet kort her. Og et T-kort. Så har vi også der. Og ham her. Og ham her. Og ham her. Og Dani Almo. Og ham her. Og så har vi Di Maria. Og ham her. Og ham her. Og Lindstrøm. Og Harla. Og så den sidste, den er lidt svær at få ud. Og det er Kulak. Og det var det for denne video. Vi ses i næste.